Hej. Så er det julekalendertid, det er videotid. 24 afsnit og x antal vine. Jeg har ikke helt lige besluttet hvilke endnu, men en del vine skal smages hen over den næste stykke tid. Hvordan det foregår helt teknisk, det står i opslaget. Priser og krav eller regler, eller hvad vi nu kalder det. Og så vil jeg ellers forsøge at smide dem ud hver evig eneste dag, samme tidspunkt. Med nye vine i, selvfølgelig. Og forsøge at gøre dem ret korte. Så lad os komme i gang. I dag to ret klassiske vine fra Ekstra Bryg. Ret klassiske, det er noget af det første jeg haft inden, det er Pinot Noir, det er Spätburgunder, det er fra Julia Bertram. Det er hendes to kommunevine, Arweiler og Dernauer 2016. Begge holder 12% alkohol, og ja, er næsten lige frigivet. De er frigivet her en gang i september, oktober. De to vine, Arweiler, den elegante, den fine, den lette, appelsinskallen, bærene, de lyse bær, de røde, det sarte, det er sådan, det der helt elektriske, fine urtede, som hun nogle gange kan. Letheden, virkelig, virkelig let. Dernauer. I enhver anden smagning, så er jeg sikker på, at den vil også fremstå let, og det gør den også her. Men imod Arweiler har den mere dybde, den har mere kompleksitet. Der er lidt mere jord, der er lidt mere sådan mørke bær. Det er ikke sindssygt vildt. Hvad kæft, den er irriterende. Lad os smage på skidtet. Fin balance, syre, frugt, sødme, altså den der Pinot Noir sødme, saftighed, fløjlsblød og lækker. Det er super, super lækkert, og det er noget af det mest burgundiske Pinot Noir eller spætburgunder, jeg har, fra Tyskland i hvert fald. Som sagt, en lille smule mere dybde, lidt mere kompleksitet, måske også lidt mere tilbageholden og lidt mere mandig. Stod mig ret. Mørkere bær, mørkere, eller mere intensitet, mere dybde igen, også i smagen. Umiddelbart en større vin, nok. Men det kommer sgu meget an på humør, det kommer meget an på, hvem man er. Drik nu. Jamen, Arweiler. Lige ned med det. Dernauer. Det er det samme. Altså, så stor forskel er der heller ikke. Men den er der. Især op imod hinanden er det super interessant. Og for sig selv er det en mere standhaftig vin. Begge er super, super lækre. På tilbud. Kun i dag. Skøn jer. Hej. Og glædelig jul.